En af de helt store etiske udfordringer i dag, det ser vi jo i kølvandet på bioteknologiens mange muligheder. I dag kan vi jo meget, men bør vi nu også gå den vej? Bør vi tilbyde alle de muligheder for at diagnostisere fosteret, før det bliver født? Bør vi arbejde med alle de muligheder, som stamcelleforskningen giver os? Bør vi gå så langt, som der nu bliver mulighed for, gennem de teknologier, som vi jo så arbejder med videnskabeligt? Det er noget af det, der er afgørende at have blik for, når vi arbejder med etik i dag.